Hej, jeg vil vise hvordan det er, at vi binder et slips ud fra et helt almindeligt traditionelt sort slips fra festslips.dk. Til at starte med vil jeg tage slipset her, standard sort slips. Først lige løfte op i min krave. Herefter så vil jeg tage det over min skulder, hen over halsen selvfølgelig. Det første man gør, det er at man finder lige her, der er på langslips, der er et lille streg hen over slipset. Det er lavet fra fabrikanten. Det er et smart sted at starte ud med at starte og begynde sit slips lige der. Først vi gør, er at vi tager et lille stykke ind under det store, eller det lange del af slipset. Herefter tager vi den lange del, tager ind under og op imellem det hul, op mellem hul ved halsen. Derefter tager vi det ned igen, og sørg for at have det over mod højre side, og den lille del holder du bare helt stille. Sørg for at have godt fast med fingrene omkring selve slipsen. Derefter så tager vi fat i den lange ende, kører den tilbage om, over på den anden side. Det er vigtigt, at du får den rundt om her. Derefter så kører du den over igen, så den lige får det hele med rundt over. Herefter så tager du den op igen, op mellem hullet her. Og så bagefter, så putter du den ned. Der kommer et lille hul her. Putter du den ned. Okay. Og sådan der. Så simpelt er det. Et dejligt, lille, skævt slips. Så hvis du er klar til fest, kan du altid tage og binde sådan en simpel lille en.